Hej, jeg hedder Henrik. Jeg vil fortælle lidt om, hvorfor og hvordan man bruger champost, når man skal til at plante blomster og planter i sine krukker. Det jeg vil starte med, det er egentlig at putte en sten ned i bunden af min krukke. Det er fordi, at der er et lidt for stort hul her i min krukke her, så mit vækstler vil løbe ud, når nu jeg laver det dræn af det ned i bunden. Så for at det bliver, hvor det skal, så lægger jeg lige en lille sten hernede. Og så bruger jeg som sagt vækstler. Vækstler, det er et aktivt dræn frem for, hvad skal man sige, potteskår og andre brændte lermaterialer, som egentlig bare fungerer som dræn, fordi at vandet bare løber ned igennem. Og det er også fint. Men det her ler her, som hedder vækstler, det er en moler, der kommer fra fur. Det er at opmagasinere en masse vand. Så når jeg nu hælder 5-7 cm ned i den krukke her, så kan det opmagasinere vand nede i bunden af krukken. Og det er en fordel for mig, fordi så er jeg fri for at vande så ofte. Men planterne eller jorden og blomsterne har gavn af den opmagasinerede vand, der er her, som de så kan tage af, når de nu har brug for det. Når jeg så har lavet et fint dræn her nede i bunden, så skal jeg selvfølgelig have en jord i. Der har jeg valgt planteskolejorden fra Champost. Og planteskolejorden her, det er egentlig en jord bestående af 3 dele. Den består af vækstler, som er det, jeg også brugt i bunden af krukken. Så består den af en spagnum, som jo er god til at skabe luft også. Og så består den af en kompost. Vores jordforbedringsprodukt er komposteret og varmebehandlet hestegødning, som er med til at give næring og mikroliv i min jord. Det er rigtig lækkert for blomsterne, når de skal have det godt ned i sådan en krukke her. Den er lige godt om. Fordi at den her jord kan ligesom mit vækstlersmedie i bunden også suge en masse vand. Så jeg starter lige med at vande det lidt op. Det er nemlig svært at få vandet hele, hvad skal man sige, jordmængden op, hvis jeg bare fylder den helt op, og så bare putter planterne op, og så prøver at vande det op fra toppen af. Nu kan jeg lige rode lidt i det, give det lidt fugt. Så er det nemlig klar til, når jeg putter mine primulablomster op i. Fordi at så kan jorden allerede fra starten af frigive lidt fugt til planten, som måske er tørstig fra planteskolen, eller som går hen og bliver det, når nu den står i krukken over en længere tid. Så er jeg klar til at plante de her primulablomster. Og den her blomst er egentlig valgt, fordi at den har allerede lidt farve og lidt liv. Og det kan man sige, at resten af haven og naturen ikke har lige nu. Så det er mest for min egen skyld, at der er lidt sommer at glæde sig til, hvis den står på terrassen, eller står, når man kommer hjem der ved hoveddøren, og så man bliver imødekommet af lidt sommer og lidt farve. Det jeg gør her, når jeg lige har taget den ud af planteskolepotten der, det er, at jeg lige nuller lidt ved rødderne her i bunden. Og det er fordi, at rødderne så går nedad i stedet for rundt i ring, som de jo har gjort i den her potte her. Og så placerer jeg den egentlig ellers bare nede i en lille uddybning af min planteskolejord. Og så planter jeg ellers bare resten af dem her. Så de står lunt og godt her i. Når jeg nu har plantet de her primulablomster her i krukken, så vil jeg egentlig slutte af med Champost jordforbedring også. Og det er den her varmebehandlede pasteuriserede kompost, som jeg snakkede om, var i planteskolejorden også, som jeg allerede har brugt. Men grunden til, at jeg bruger det her i toppen, det er fordi, at komposten her har en masse næring, som den kan frigive til blomsten fremover. Det putter jeg lige på her i toppen. Det fungerer rigtig fint her. Både som jeg siger, at det giver næring til planterne eller til mine blomster. Men det holder også på fugten. Så når der kommer regnskyld, så kan komposten her sørge for, at der ikke er så meget fordampning hen over sommeren. Når nu der kommer ekstra stor solskin på min fine krukke her. Så nu er den her klar til at komme ud og stå ude på terrassen eller ude ved hoveddøren, så man kan blive lidt sommerglad af farverne. De produkter, som jeg har brugt her i, vækstlæren i bunden som dræn, der holder på vandet, en rigtig god jordblanding af kompost, spagnum og vækstler i midten her, og så har jeg sluttet af med en næringsrig kompost, som tilfører næring til blomsterne faktisk også hen på sommeren, så de har alle gode betingelser til at have det rigtig godt i den krukke her. Tak fordi du så med. Vi ses.